Kagefabrikken Aarhus Teater, et skuespil af Christian Lollik. Niels, hvorfor er han ved at hænge sig? Det er han, fordi han arbejder på en kagefabrik, der er ved at gå konkurs. Og han har gået længe holdt det hemmeligt for sin kone Else, og nu magter han det ikke mere, så nu er han ved at hænge sig. Ja, her er redningen, tror vi. Faxholm, virksomhedskonsulenten. Johnny Faxholm, virksomhedskonsulenten. Velkommen til. Når nødetærten er størst, der er altid en virksomhedskonsulent klar til at redde den lille kagefabrik. Jeg har sat mig ind i fabrikens økonomiske situation, og ja, det er som at se en i en død mands røvhul. Vil du have en smagsprøve, måske? Nej, tak. Hvis man kigger kort på kernen, det er noget politisk teater det her. Hvad er sådan politisk kernen for dig som instruktør? Hvad er kernen i stykket? For mig der handler det om et Danmark, et produktionsdanmark, der bliver omlagt. Hvad sker der, når en hel masse arbejdspladser bliver flyttet ud af Danmark? Hvad sker der så med de mennesker, der er tilbage? Og hvad sker der af forandring i dem? Og hvad er det for nogle reaktioner, der sker hos de mennesker? Det synes jeg er det, som denne her forestilling handler allermest om. Hvordan, når nogen bliver troet på deres sikkerhed, så begynder de at skabe fjendebilleder og flytte en vrede udadtil. Det er det, jeg prøver at sige. Produktionen er anderledes. Og I skal som virksomhed fortælle en ny historie. Men er virksomhedens medarbejdere klar til at blive lavet om til et nyt slankeprodukt? Jeg er skødet af virksomhedens krop. For i dag skal vi forandre liv, og vi begynder med os selv. Derfor skal alle medarbejdere i Borgsø Cookies gennemføre et effektivt slankeprogram. Hvis vi skal være troværdige afsætter en slankekage, så bliver vi nødt til at kunne dokumentere, at den virker. Vi er en meget homogen arbejdsstyrke. Nå, tak for det. Det burde da næsten ikke være lovligt mere. Altså, Niels, vi har jo altid været fælles om alle beslutninger. Ja. Det har du mener du ikke. Hvad, Niels? Altså, vi kender dig, Niels. Altså, du er da ikke ødelægget god sammenhold på fabrikken. Det vi kunne gå ned i løn. Igen! Niels, det her, det står jeg ikke på det. Brutalitet og humor, eller også hvad det omvendt, humor og brutalitet. Hvad betyder det for dig, Niels? Humor og brutalitet hænger rigtig, rigtig meget sammen for mig. Og det er noget, jeg altid prøver at arbejde med. Og i det her tilfælde, der er det perfekt, fordi at humor er rammen for en meget, meget brutal fortælling. Så jo sjovere er det, jo mere ondt gør det også. Nu siger du brutal af folk, der kommer herind. Altså, hvor meget brutal? Er det blod? Eller hvad? Hvordan er det brutalt? Jeg kan jo ikke afsløre det hele. Men jeg kan afsløre, at der er en, der bliver kvalt i en dej, og at vi alle sammen går under i et skumbad til sidst. Så det er rimelig brutalt. Og så er det brutalt på en anden måde også, for det er brutalt på den måde, at vi griner og griner og griner af de mest uhyrlige ting, der bliver sagt heroppe på scenen. Sjov og humor, alvor og brutalitet. Det er Kagefabrikken på Aarhus Teater. Hvad er din yndlingskage? Jeg har altid været god til marcipan. Jeg har noget med vådkager og marcipan.